Så går vi videre til revisionsberetningen. Fanø Kommunes revisor, Erik Bensen, har været at fremlægge revisionsberetningen for økonomiudvalget. Og i den forbindelse, så var der faktisk ren ros over hele linjen, både til vores økonomichef for et regnskab aflagt helt efter reglerne, og sådan set også til det hele, fordi det var en revisionsberetning uden bemærkninger. Der var nogle enkelte uddybninger og nogle enkelte kommentarer, men der var ingen bemærkninger til regnskabet, og økonomiudvalget tog også bare revisionen til efterretning. Majus. Ja, men altså, det vil jeg sige, det er, at det er godt gjort. Det var lækkert at læse sådan en beretning uden bemærkninger. Så det skal forvaltningen have ros for. Så ved jeg ikke, om det var en finte til mig, Niels, omkring med at se negativt på det. Men jeg mener ikke, at jeg siger negativt på, men jeg peger på nogle ting. Og det er netop, når det går godt, at man skal passe på, at det kommer ikke til at gå så godt, så vi sidder med fødderne i suppedasen på et eller andet tidspunkt. Og der på side 522 i beretningen, der står det, niveauet for kommunens kassebeholdning er ikke umiddelbart kritisk, men den er sårbar i forhold til udsving i økonomien. Og hvis overførslerne fra 2017 og tillægsbevillinger til 2018 på tilsammen 5 millioner kroner anvendes, det vil sige, at de har en pegefinger, de løfter, at vi skal altså passe på, fordi 5 millioner, det er ikke særlig meget. Christine. Jeg gør det lige igen, for det er også ligesom min tjek at stå og sige. Det der med kassebeholdning, det skal vi altid snakke om i Fanø Kommune, at det er så vigtigt, at vi har en solid kassebeholdning, og det er det selvfølgelig også. Men der er det bare, jeg er nødt til at fremføre det modargument, at kommunen er en kommune, og det er ikke en eller anden bank, hvor vi laver en eller anden opsparing. Det handler om for mig, det er, at pengene kommer ud at arbejde. Det er nogen, vi har lånt af borgerne, fordi de skal ud at arbejde for borgerne. Og det er det, vi sidder her for at prioritere borgernes penge på bedst mulige beskub. Så selvfølgelig skal man konsolidere sig, og selvfølgelig skal man have til slemme tider. Men jeg synes også, at vi nogle gange skal blive enige om, hvad er det for nogle slemme tider, vi er så bange for. Fordi hvis der kommer et eller andet, der vælter kommunens økonomi, så tror jeg lige meget, om vi har 5 eller 15 millioner. For så er vi væltet, og så er det det. Vi har valgt at være en lille kommune med de plusser og de minuser, som det har. Så jeg synes, det er meget vigtigt at fokusere på, hvordan er det, vi får borgernes penge ud og arbejde på den mest guilty måde. Så det er bare det modargument, jeg vil sige. Jeg tror ikke, der er noget, der er rigtigt, noget, der er forkert. Jeg synes bare hele tiden, vi skal afveje det, når vi står der, mand og fanden på væggen. Godt. Er revisionsberetningen taget til efterretning så?